Den danske elite inden for gymnastik kommer søndag til Køge. De skal optræde til Køge Gala. Disse gymnaster træner for tiden hårdt. De som resten af Gymnastikforeningen Køge Bugt ved at gøre sig klar til Køge Gala 2008 på søndag. Vi er ved at være klar, og vi har jo kun nogle få dage til at gøre os færdige i, og på søndag så går det hele af staben i hovedet. Køge Gala finder sted hvert andet år, og Gymnastikforeningen Køge Bugt bruger begivenheden til at vise det bedste Danmark har at byde på inden for gymnastikken. Vi har 7 hold, som er meget bredt repræsenteret fra Danmark, og vi har den absolut bedste elite, som findes, som netop har overstået DM og EM og anden, og i deres bedste træningsform nogensinde. Det lokale islet består i år af 2 pige-seniorhold. Det er et senior Grand Prix-hold og et senior springpigehold. Grand Prix, det betyder rytmisk gymnastik. Vi er gået sammen om at lave en USA-tur til efteråret, og vi viser sådan en lille appetitvækker til vores galaopvisning her på søndag. Og med det store USA-hold har foreningen sikret sig, at publikum ud over landets bedste også får Køges bedste at se. At det er så første gang, vi har rigtig seniorhold i foreningen, som vi har bygget op helt fra de var minier. Og nu er de så blevet senior og har gået her i mange år. Og derfor synes vi også, det var dem, der skulle have tilbud om en tur til USA. Køge Gala finder sted i Ravnsborghallen på søndag den 1. juni. Og Gymnastikforeningen Køge Bugt lover, at der vil blive budt på gymnastik ud over det sædvanlige. Jamen i Køge mangler vi jo meget sådan, vi vil godt få en masse spændende idræt udefra til Køge, og det er ikke ret tit, det sker. Og så har vi fundet nogle hold her, som egentlig aldrig har været på Sjælland før, og så har vi dem samlet alle sammen på én gang. Det er jo ret usædvanligt.